Hej YouTube. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I kan, så nogen der har svært ved at lave en forlæns salto, så vil jeg guide jer stille og roligt frem. Nu er jeg jo bare et barn, men sådan som jeg ser det. Ja. Nå. Men I kan starte med at lave nogle koldbøtter på græsset. I gør det udenfor. Ikke indenfor, synes jeg, fordi der gulvet det bliver hårdt, fordi ryggraden heromme, eller, men ryggraden, den bliver jo taget op af eller i runden, den er jo helt flad, men græsset det lidt blødere og sådan, ja, lige meget. Så kan I lave nogle forlæns koldbøtter. Stille og roligt. Behøver ikke at gå hurtigere. Stille og roligt, især hvis du er nybegynder. Så stille og roligt. Ja. I har lavet det et par gange. Hvis jeg har en trampolin, det er nok grunden til at jeg laver den her. Og jeg skulle lige sige, hvis den lagger, det må jeg så undskylde. Jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Nå, men hvis jeg har en trampolin, så nummer 1, springkraft. Nummer 2, det er at komme sammen sådan her i luften. Nummer 3, det er at lande. Ja, nu viser jeg lige trin for trin, og så fortæller jeg, hvad jeg laver. Okay? Ja. Vi starter med trin 1. Trin 1, det er springkraft. Og det har du virkelig brug for, fordi at hvis du bare hopper sådan her, eller ikke hopper særlig højt over trampolinen, så vil det blive svært at komme hele vejen rundt, lave en salto, altså komme hele vejen rundt, når du ikke har så lang tid. Så jo højere op du kommer, jo bedre, synes jeg i hvert fald. Nå, hvad det hedder. Efter så er det at komme op i koldbøt, eller hvad man kalder det. Prøv lige at vise jer. Jeg er klar til at blive testsvømmer. Det er godt, at du er godt til testsvømmer. Ja. Det er lidt godt. Det var så at komme op i koldbøtten, eller hvad man siger. Ja, og så det sidste, det er landingen. Ja, det viser jeg, selvom det var lidt af det, jeg viste lige før. Ja, men der handler det om, at I skal ikke lande med helt samlede ben. Det er sådan nogle gymnaster, der kan det. Lad med et spredte ben. Så kan du holde balancen og sådan noget. Ja, okay, det prøver lige. Ja, og 3 af de ting, du nok kunne øve dig i.
ellers skal du bare kigge på andre videoer. Jeg har lagt dem på YouTube og se hvad de synes og sådan noget. Men ja, ellers var det nogle par trin for at det kunne være nemmere at lave baglæns. Eller forlæns altså. Ja. Vi ses.